til Danmark for at finde julemanden. Og redde julen? Nej! Eller, vi skal redde julen selvfølgelig. Hey, hvad så? Ja, jeg vil bare lige snakke med dig vedrørende jul i år. Ja, det skal nok blive rigtig hyggeligt. Jeg har købt virkelig mange gaver allerede. Også til dig. Ja, jeg siger det som det er. Jeg er flad, jeg er fallit, jeg er broke. Jeg har ikke en penge. Så du køber ikke gaver i år? Du skal købe til mig, det dropper du bare ikke. Nope, det gør jeg ikke. Så find et job inden jul. Det er sgu da ikke mit problem. Bare fix de gaver til mig. Søgte dit job. Goddag, er du Årby? Ja. Okay, så mangler jeg bare for at definere tre spørgsmål. Altså... Ja, du har jo søgt stillingen som gaveindpakker. Men vi står jo i den situation, at vores nisser, jeg mener gaveindpakker, de har blevet testet positive med covid-19, så vi mangler dygtige stedfortrædere. Ja, klart. Så længe vi har betalt, så er jeg frisk. Det gør du, skam. Men du skal bare lige besvare tre spørgsmål. Du skriver, at du er mesterindpakker med mange års erfaring. Fint med mig. Du skriver, at du har mange års erfaring med rensdyrridning. Nej. Ja, det er jo ikke et krav. Det er jo ikke julemandens job, du søger. Sidste spørgsmål, det skal besvares på Nordpolen. For vi har en anden dygtig kandidat, der venter ude i kanen. I kommer til at skulle kæmpe om stillingen. Kommer du? Så du har også søgt stillingen? Ja, det er rigtigt. Er det sikkert det her overhovedet? Ja, ja. Altså, jeg har været med siden Hillerød. Der sker ikke det store. Altså, jeg er ked af, at du tror, du får jobbet. Men det er sgu mit. Men Simon, hvorfor siger du det? Hvorfor? Jamen, jeg var med sidste år, og jeg er som født for det her job. Og der er kun én af os, der bliver ansat. Okay. Så er der jo ingen af jer, der får gaver i år, altså. Med mindre... Hvad fanden sker der der med? Der sker ikke noget. Det er bare Simon, der har ombestemt sig. Ja, okay. Så nu er det bare mig. Julen er lige rundt om hjørnet. Og Simon... Han landede forhåbentlig blødt. Så længe jeg bare får mit nissejob, ja, så går det sgu hele som en leg for mig. For vi har juletræ, nisse bag, sne på tag, lag på lag, bare tag og se min kane. Gaver der store, gaver der små, jeg selv gaver der selv kan gå. Julen er lige rundt om hjørnet, og nu har jeg mig et job helt frem til jul. Og så kan det jo endda være, at Nicky får sin gave i år. Julen er lige rundt om hjørnet, og Nicky, han ønsker sig en del.
Men jeg har ingen penge sparet op, så jeg har fundet mig et drømmejob. Forhåbentlig ryger jeg meget hurtigt til top. Ja, det kunne være rart. Vi mangler juletræ, nisse bag, sne på tag, lag på lag, kom og tag. Du må ikke snage rådet. Gaver der store, og gaver der små, jeg selv gaver der selv kan stå. Julen er lige rundt om hjørnet, og jeg håber min nye job, det giver godt. Det kunne fandme være rart.